Når man laver en fejl, uanset om det nu er på det skrevne ord, eller om det er i forbindelse med videoer, sådan som det jo er tilfældet her på YouTube, ja, så er det altså god stil at komme med en dementi. Og det er det, der er pointen med den her video. Normalt så er jeg ret god til at huske citater, kildehenvisninger, datoer osv. Men jeg har en ret stor svaghed, når det gælder navne. Jeg kan simpelthen ikke huske navne særlig godt. Og i den seneste video, der har jeg lavet en fejl. Jeg omtalte nemlig Roskilde, biskoppen, og så kom jeg til at kalde ham for Jakob Fischer Nielsen. Og det hedder han jo altså ikke. Han hedder Peter Fischer Møller. Faktisk så er det anden gang, jeg har lavet den her optagelse, fordi jeg i den første optagelse kom til at give et helt andet navn. Men nu skal det gerne være korrigeret. Beklager, Roskilde biskop. Nu skulle det gerne være rettet.